af klod. Det må da være en stor post, siden det nu skal være to. Der kan nok blive en anden stop annonce af sjæt ud. Det må da have været mega stor. For der er altid plads nok i menighedsråd til dem, der vil have en taburet. Men vi må ikke glemme Kalle. Han har fået hans egen penge i ro. Han skal til at lave aktiviteter. Han har fået en hel afdeling for sig selv. Men vi glæder os til at se hans frivoliteter. Som skal foregå op i kirkens kapel. Jo, der var lige taburetter nok i menighedsråd til dem, der vil have det. Amen, amen, amen. Vi stiller gerne op til råd og nåd. Jeg har været tømrer her i mange år. Men nu er det slut, og jeg håber I forstår, at jeg vil hellere være fri og gøre det, jeg bedst kan lide. Til Karsten vil jeg give et regningsskriv. Jeg har kun en hobby, den er helt total. Jeg har altid været tålig motorgal. En motor skal drøne helt fri. Det er en lyd, som jeg kan lide. Jeg hører, hvad jeg vil sige. Der skal være motor i. Først så fik jeg Harley, den var rigtig god. Og det synes jeg var herligt, det lyder rigtig godt. Men stakkedalen var for stram for mig som mand. Var det en skam, at det skulle så til, før jeg kom ud og trin. Måske blev jeg ramt af lamme nostalgi. Fik en tussevind med en masse vinder i. Men bilens lyd er helt til krig. Det lyder som en symaskine. Jeg må have vind og spræt. Det siger jo da sig selv. Derfor fik jeg bilen, som var mere hot. Og af hele navnet, det lyder rigtig godt. Alfa Romeo lyder godt. Den skulle jeg nok have beholdt. Jeg byttede den bort for en Mercedes Sport. Motorløb og fart, det er en stor passion. Og Mercedes har jo en stor acceleration.
Det er forbudt på alfavej. Det må man kun på motorvej. Der vil jeg ikke køre, hvis jeg har sjov. Hjemme i garagens port drømmer jeg om fart i min Mercedes-Sport. En racercykel, som jeg har, måske så skulle jeg gøre den klar til race på stier og vej, langt væk fra motorvej. Ja, vi er jo i dag her med Jansen News, og jeg vil gerne sige goddag til dig, Finn Broby. Du er jo tidligere sømand, men efter du er blevet velkommen, der har du jo fået helt andre interesser. Svælter med der ramsejl. Ja, og også velkommen til dig, Leif Fogh. Du er jo Turforeningens ulveekspert, direkte fløjet ind fra København. Og ja, jeg er jo Rikke Skadergaard, nyhedsreporter på Jansen News. Ja. Goddag. Ja, altså, vi har jo inviteret dig herud i dag, for at høre nærmere om disse ulve, der siges at være her i området. Men først lige til dig. Hvad er det, du har oplevet? Jeg har jo læst en masse bøger om ulve, og ved en masse om ulve. Og jeg kan jo snilt se her i sneen af disse spor, at sådan en ulv kan hoppe 2 meter højt. Nemt, for den der hopper over min havelåge og mit stakit. Og som I så ser, her i disse spor har jeg fulgt den. Lige ned til helt. Ja, vi kan tydeligt se, Finn, hvor du har fulgt sporene. Ja. Hvad har du at sige til det, Leif Fogh? Ja, det er måske rigtig nok. Nu har vi jo aldrig set en ulv springe her i Danmark. Men fra Polen og Tyskland, der ved vi, at den både kan springe langt og højt. Hvor er det altså bare godt news, det her. Ja! Vi vader rundt i ulve! Men ja, Finn, vi har jo også hørt, at Palle Løn, han har set en spist dårdyr ved Vestermølle. Ja! Ja, og Mette Frost har set en spist brunhænd på en mark. Ja! Ja, og Mads og Annelise, de har sat et skudt dårdyr på vilkåren. Men om natten var det taget af et dyr. Ja! Det er jo det, jeg sagde! Vi vader rundt i en ulve! Det er helt utroligt. Det er altså bare helt vildt spændende, det her. Ja. Men Finn, vi har jo også hørt, at du har lavet et ulvelys. Ja, i din baghave, som lyser både din have og dit soveværelse. Til når og hvis ulven kommer forbi. Ja! Ja! Det er så stor et projektør! Ja. Og jeg har set den virke! Har du det? Ja!
vagt den her gang. Ja. Finn, du er altså godt nok bare modig. Ja. Det er bare helt vildt spændende, det her. Ja. Men, Leif Åge, kan du ikke fortælle os lidt om de her ulve, der så siges at være i området? Yes. Vi er jo meget stolte af, at ulven har blevet opsluttet i Danmark. Ja, nu er det jo sådan, at det er Nordeuropas største rovdyr. Og vi er meget, meget stolte af, at de nu også har valgt at slå sig her i Gantry. Ja, det er vi. Ja, det er altså bare helt fantastisk, det her. Men er der noget helt specielt, vi skal vide, så hvis vi en dag møder sådan en ulv? Ja! Nummer 1. Aldrig løbe. Nej, aldrig løbe. Ja, og regel nummer 2. Aldrig løbe. Nej. Ja, og det er faktisk også regel nummer 3. Okay. Split, hvad mener du? 3? Ja, altså Leif Åge, nu er jeg jo ikke den store ulveekspert, men for mig, der lød det grandgivligt som en ulvehyl. Ja, det var så tæt på. Men det får gå ved, Leif. Ja, Leif Åge, det kan være, at det bliver den store dag, hvor du får set en ulv for første gang. Ja, det kunne jo være. Leif Åge, hvad var det med aldrig at løbe? Jamen, jeg vil sgu da ikke æde, sagde Vestjylland. Og for øvrigt er de alle bagerst. Du skal mig
så jo